Der er ikke nogen grund til at leve længere. Det er trist sagt. Det var faktisk lidt trist. Det var ikke det, jeg mente. Men, nej, hvad er jeg for en idiot? Jeg bruger en sponge til at blokke af for vand, og så forsvinder det vand, jeg var i. Hallo alle sammen, og velkommen til noget Lucky Block Race sammen med Kovatis. Halløj. Du er blevet erstattet, Kova. Nej, du er erstatningen, Kova. Det er bedre at være erstatning, end at blive erstattet i hvert fald. Ja, yeah, fordi jeg fandt ud af, at min gamle marker, jeg spillede det med, han var for god. Så nu tænker jeg, at jeg skal finde den, der var sindssygt dårlig. Jeg kiggede min venliste igennem. Hvem er den dårligste? Er du sikker på, at jeg ikke var den eneste, der sagde ja? Det var ikke et spørgsmål om, hvem du kunne finde. Det var mere et spørgsmål om, hvem der sagde ja. Nej, okay. Vi tager en anden story mode, i stedet for, at jeg står nede i gørter. Så fuldstændig. Jeg er tabt til Fundok. Jeg skal have en grim trøje på til Pontuslæn. Det har jeg ikke lyst til. Derfor vil jeg gerne spille med dig, så jeg er god næste gang, jeg skal spille med Fondok. Ja. Og du er den største mester, jeg kender. Jeg er faktisk rimelig god. Ja, men jeg glæder mig til at se det, Kora. Fordi prøv at kigge rundt her, hvor mange Lucky Blocks der er. Og en, der ikke er her. Men det kunne vi ikke få til at virke. Men ellers er der en masse Lucky Blocks, og vi skal igennem en masse små baner. Og det er på et elgammelt map, så det er noget med at sætte spawn point hele tiden og alt det gode. Og klar? Jeg er forresten, der kommer en ny Koba Lucky Block herover. Åbner dig. Oh nej, du kommer helt sikkert til ikke at være inde på mappet. Ja, hvor vil jeg redde dig? Sig til, når du respawner. Jeg er respawnet. Ja, så dør du. Okay, jeg tæller ned. 3, 2, 1. Sådan, du har reddet mig. Du er min held, Saki. Hvad for en af dem synes du, der er pænest, hvis der er, vi skulle vurdere, inden vi går i gang? Jeg kan godt lide den her over. Nether. Det er Nether, ja. Men jeg kan også godt lide Diamond. Diamond, jeg kan godt lide Dr. Who. Hvordan? Oh. Du bliver nødt til at sige, hvordan de ser ud. Det er den her. Dr. Who. Nå, den der. Derfor går hen og peger på den, ikke? Jamen, jeg kiggede jo væk. Jeg kan også godt lide... Ja, faktisk. Jeg kan bare godt lide dem alle sammen, faktisk. Måske ikke lige så meget den der og den her. Hvad er en af den grimmeste? Jeg synes, den er creeper, den er grim. Der er så meget potentiale, og så er de lavet det. Ja, den er ikke synderligt køn, men jeg vil sige, det der, hvor det er bare et ansigt. Lad det være. Nå, nu skal vi lade være med at gøre mappet, Kåre. Vi skal i gang. Og inden vi starter, husk slash spawn point. Eller så spawner du midt ud i ingenting, og så skal jeg til at TP dig op. Jeg har ikke permission, så... Kæmpe cut. Det vælger, Kåre. Og hvilken en af dem vil du gerne være? Sword man. Så tag den. Så tager jeg et bow magic class. Er det godt egentlig? Det skulle lige have en lucky potion. Det var så lidt... Jeg gik ud over kanten! Åh nej, nu går de altså efter mig. Jeg faldt ned igennem vand. Hold lige, jeg er stadig med. Jeg er ikke med. Pis. Jeg troede, du sagde, mob griefing var fra. Hvad hedder den ikke? Mob griefing true? Det ved jeg da ikke. False er det. Jeg ved det ikke. False. Game root has been updated. Jamen, så virker det vel nu? Jamen, jeg er så klar. Men lige, hvorfor jeg reparerer lige banen. Godt lader, Kora. Jeg har sponge. Okay, men jeg tror ikke, du skal bruge din blokke, fordi nogle gange skal man bruge til at komme hen på den anden side. Det var bare dem, jeg havde fundet. Okay, må du klare parat til start? Ja, yeah, sure. Jeg tæller ned. 3, 2, 1, go! Det er lidt jeg ser. Jeg fyrer lige en masse zombier i hovedet på dig. Sådan det. Jamen, det kan jeg da fornemme på og oh, apropos. Jeg kommer lige til at lige spawne på mobs inden på din bane halvdelen. Det er selvfølgelig uheldigt. Nej. Der er en zombie, der snakker på. Jeg kan rigtig godt lide det her. Er det her lucky blocks eller unlucky blocks? Det er rigtig meget unlucky blocks. Men det er altid det, man føler. Man får altid alle nej, der er et kæmpe hul. Der er en kæmpe hul i mit map nu i hvert fald. Heks, gå væk. Det er irriterende at se på, når jeg er ved at tabe. Ej, så er der sådan nogle grimme... pickaxe! Nej, bukser! Det er sko. Nej, jeg har ikke noget, jeg kan fyre efter dig. Jo, jeg kan fyre... Kuba, jeg redder dig. Er du klar? Vent, der var ikke noget lava. Nej, det var en anvil. Det var selvfølgelig også lidt uheldigt. Det er rigtig træls. Kan vi ikke få det der vand til at gå væk fra himlen? Altså, du mener regn. Ja, lige præcis. Nej, din nar! Jo, bare rolig, Kuba, jeg har dig. Der er vand væk fra himlen nu. Fuck, det er godt, det her. Ja, jamen, når jeg siger vand fra himlen, så ved du da, hvad jeg mener. Ja, jeg taler dit sprog bare roligt. We are the champions! Jeg føler, jeg er død rigtig mange gange i eksplosioner. Jamen, jeg er også død på gang. Svær! Giv mig det. Sådan der. Jeg har også svær. Okay, måske man skal holde lidt mere afstand, så man kan nå at skyde tingene ud, hvis der kommer et eller andet. Nej, det er overvurderet. Fordi hvis... Der er lava. Kan jeg skrive slash kill?
Hvor er du henne? Ja, jeg faldt ned i void. I lava. Der er sådan en lava, der spawnede dernede. Det er ikke så fedt. Nej, jeg dør en killerbånd. Jeg troede bare, det var en normal kanin, og så kigger jeg væk, og så... Ej, nu bliver du nødt til at lade være med at være fjollet. Selvfølgelig er det da en killer bunny, hvis du... Men jeg troede bare, at de havde givet mig en Ninus. Jamen, han flyver, han skyder, han scorer. Pas på, der er et stort flyvende skelet på en hest. Nice, dem kan vi godt lide. Dem kan vi overhovedet ikke lide. Hvorfor? Så kommer der bare tusindvis af lucky... Nej, jeg fik en lucky boat og faldt i void. Kom igen, kom igen. Oj, jeg fik Bob. Nej. Lad være med at dø. Det er altså Bob, der bare springer mig i luften der. Åh, fuck, det er ikke så godt det der. Gør det, det var ikke så godt. Tusind tak for det gode råd. Nej, så... Godt, du selv følger det. Hvad? Jeg sagde ikke bare, det var fjollet? Nej, ikke igen. Du udlægger det også for mig med dine TNT-explosions. Ja, men det er selvfølgelig uheldigt, men det er godt, vi har det her, vi kan hoppe på, ikke? Oj, pumpkins, det er Halloween-gode. Her, tag den her. Diamond hjelm! Nu kan du ikke komme frem igen, hvis du går tilbage. Hvad fanden? Nej, jeg kan ikke komme ud. Jeg har ikke nogen pickaxe, det er lort. Har du ikke nogen pickaxe endnu? Nej, det tror okay, jeg ikke. Så kommer der en magma cream. Fyr mig ind på siden ud og kalde mig billigt. Det er meget en magma cube, det der. Ja, same. Altså, jeg spiller ikke Minecraft. Jeg ved ingenting. Oj, kæmpe. De der kæmpe lucky blocks, der har fået sindssygt mange af. Ja, og der kommer bare explosions hver gang. Jeg hoppede lige på et. Det var dumt. Det er glad. Nej, jeg fik en hvad er det her? Giv mig nu en ordentlig en. Nej, stadig den se. Nej, jeg falder seriøst ned, det er svært det her. Har du ikke spillet en hel masse parkour-maps? Jo, jeg er fucking elendig. Hvordan springer den der mig i luften? Og det hjælper så... Er sådan en kamikaze, Elder Guardian? Altså, det hjælper så heller ikke, at jeg er travlt med at grine. Men det skal selvfølgelig ikke være min undskyldning. Det vil være min undskyldning. Tår i øjnene, alt det der. Nej, jeg er seriøst dum af en gennemsnit til at placere blokke. Jeg redder lige mig selv, da jeg vil placere en blok. Når den der lava-fælde bare kommer, så placerer en blok over dit hoved, så er du good. Ja, men mit problem var bare, det var ikke en... Nej, det er sikkert tændt igen, Jeg kan nej! Den. Yes, jeg er væk. Ja, jeg er også i bøjt. Jeg er blevet bedre til at gå i dækning, når der kommer noget. Ja, jeg er ikke så god. Men jeg kan se finish line, så det er jo positivt nok. Ja, vi er kun halvvejs, det er super. Ej, men det her, det er ikke engang det værste. Skal man ikke smadre alle lucky blocks, man får? Ja, eller nogle af dem. Hvis du får sådan sindssygt mange, så tror jeg ikke, jeg fik sindssygt mange, men jeg har lige smadret dem alle sammen. Okay, det blev lige nat. Var det dig? Ja, det var mig. Jeg har også fået Dragon Egg. Jeg ved ikke, om det er godt eller skidt. Det er det nok ikke. Jeg kan ikke se noget. Lad mig sige det sådan. Jeg har blindness 7000 i 7 minutter. Okay, måske kun i 16 sekunder, men det er rimelig slemt, når jeg så samtidig er langsom. Åh, der faldt en Bob ned. Der faldt en Taki ned. Var det mig? der er mange mobs, der falder ned. Jeg kan ikke se noget. Nå, nu faldt jeg så ned. Så tror der sindssygt mange mobs. Nej, mit slowness og... okay, nu er det væk. Nej, kan vi ikke det sætte det til dag? Jo, det bliver vi nødt til, fordi der er lige spawnet milliard mobs på banen. Nice. Bob, det er sådan der, jeg har dig. Det er dag nu, og så begynder det at regne igen. Falder der vand ned fra himlen, ikke? Ej, seriøst. Det er nederen, det her. Der er ikke nogen grund til at leve længere. Det er trist sagt. Det var faktisk lidt trist. Det var ikke det, jeg mente. Men... nej, hvad er jeg for en idiot? Jeg bruger en sponge til at blokke af for vand, og så forsvinder det vand, jeg var i. Nej, jeg springer luft. Synes, jeg har ingen held med mig lige nu. Hvad har du ikke? Noget held med mig. Nej. Det er jeg føler altså også lidt, det kun er unlucky blocks. Jamen, det tror jeg også, det er. Det er det for at øge spændingen. Oh, what? Jeg ved ikke, hvor det der TNT kom fra. Det er nede i Void. Jeg er decideret ikke stor fan af de normale her. Jeg glæder mig til, at vi får meget mere positive Lucky Blocks på tidspunkt. Ja, det bliver dejligt. Au, der blev lige ramt af lynet. Blev ramt af lynet. Nej, ikke igen. Åh, jeg redder mig. Blev du også ramt af lynet? Nej, jeg blev ramt af lavet. Nice. I'm very proud of you, my friend. Oh nej, angels. Nej, jeg fik en bue, så var ned, så fik jeg ikke en bue. Og det er tilsivet den der. Ja. Jeg har prøvet det før. Det der med at se en bue meget ryge ned. Bare det der med, at man ser de gode ting, der falder i vøjt. Det er aldrig de dårlige ting, det er altid de gode. Jeg tror, der er bare mange mobs omkring mig. Nej, pisse, det kommer. Spider. Gå nu ned, spider, gå nu. Ja, jeg føler lidt, at... Er du allerede i mål?
Nej, jeg er allerede void. Igen. Efter det er decideret til nat. Ej, please, skelet, hvis du rammer mig, jeg tilter så groft. Åh, den rammer ikke, Bjørn. Og du husker at tage de der brønde, du får, ikke? Jeg har ikke fået en brønd endnu overhovedet. Okay. Men jo, man skal lige føre et, man får sådan en guldklump, du kan føre ned. Ja, du skal bare føre et item dernede, lige meget hvad du fyrer i. Ja, det skal være en ønskemønt, Kåre. Nej, det er fuldstændig ligegyldigt. Har du fået alle mulige dårlige ting ud af det? Det ved jeg ikke. Jeg har kun lige fået min første nu, men jeg har ikke rigtig noget derhen, fordi så faldt jeg bagefter i sådan en... hvad kalder man det? Sådan Oi, der var en killerbunny, der lige var nede. Nej, flere edderkopper. Lad nu være. Jeg gider ikke. Jeg har blindness, jeg kan ikke se noget som helst. Okay, det er død, så nej, du lige skulle dø der. Ja, det er selvfølgelig rart nok. Det var brønden, ikke? Jo. Det er dejligt. Jeg er bare så glad. Jeg har blindness i 12 sekunder. Kun væk, creeper. Jamen, jeg tror, det der blindness, man får, det bliver ved med at genopleve. Jamen, så er det godt, at jeg ikke bliver ved med at genopleve. Nå, ja, okay. Hvorfor bliver det hele tiden nat? Hvad er det her for noget? Det er, men det er pisse irriterende med det der skide eksplosionsværk hele tiden. Det er simpelthen voldsomt med de eksplosioner der. Det er dejligt. Det er dejligt. Til gengæld så føler jeg, at jeg øver min parkour, når jeg bare sådan skal hoppe rundt hele tiden. Åh, der er en jegn. Og en masse pin. Men ja, har du en lucky bow? Nej. Eller lucky sword, eller hvad? Ja. Og det er derfor, der kommer de der pilet af det. Men det er jo det, jeg spawnede med. Du spawnede dig også med en lucky bow. Jeg har en lucky bow. Ja, du spawnede med den? Jamen, det har jeg da helt glemt. jeg har da helt glemt at bruge den. Det er da dumt. En lille smule. Nu står jeg og brænder. Kan jeg bruge nogle af de her potions til at dø hurtigere? Godt, jeg spammer bare en masse af de her lucky potions. Jeg håber, der kommer alt muligt dårligt ud af det. Okay, oi. Det er ikke så fedt. Klarede du den? Nej. Gjorde du? Nej. Det er da sikkert en eller anden af de edderkopper, jeg har spawnet, for det er sådan en pressure bait, man skal hen til i slutningen. Jamen, super. Det er jo en decideret draw i første rundekor. Og jeg har bare alle effekter på i hele verden. Nå, jeg var lidt forvirret over, hvad der skete, men jeg er fan. Ja, men prøv at, nu skal du ikke være forvirret mere, fordi Lucky Block runde nummer 2 er Spiral Lucky Blocks, er de gode kor. Okay, jeg har lige en sidste Lucky Block, jeg gerne vil åbne. Nej, ikke på den her. Åh, nej, du smadrer det helt. Nej, jeg gør den super lucky, jo. Nå, ja, man kan gøre det med diamonds og sådan noget, ja. Det var lucky 84. Det var ikke super lucky, nej. Der var du godt nok en af de heldige der, var. Simpelthen lige får et par sadler. Ja, hvad kan jeg sige? Jo, jeg har også en sadel til en hest her. Ja, jeg smider lige en masse lort i Void. Jeg gider ikke have det i hvert fald. Nej, man får sindssygt meget gratis i det med tøj. Og vi skal kæmpe til sidst, det ved jeg ikke, om jeg har sagt. Det har jeg nok ikke. Nej, men det havde jeg gættet mig til. Det... Men der er lang vej til, vi skal kæmpe, så jeg tror, du får lov til at tage en hel masse andet op. Jeg fik... Jamen, jeg tænker da. Men må jeg lige prøve noget? Hvor er du hen? Er du løbet? Jeg er lige ved siden af dig. Og hvad har du vil kaste på mig? Nå, jeg bare prøve at slå dig med mit Lucky Sword. Nå, selvfølgelig. Jeg fik regen 2. Det er ikke dårligt. Kan jeg lige skyde dig med min Lucky Bow? Det var ikke så dejligt. Jeg ramte mig selv. Nej. Det er på den måde. Nej, jeg dør nu. Jeg har ikke sat mit spawn point. Nej, Kova. Havde du sat dit? Ja, bare tippet til mig. Okay. Hvad tror du det er? Jeg er da mega meget styr på alt i livet. Sådan, vi er back, Kåre, vi er back. Og jeg har intet liv. Skal vi bare starte alligevel? Uagtet om jeg har noget liv. Vi dør jo alligevel 1000 gange, så er du klar? Jeg er klar. Og har du taget kisten egentlig? Nej, jeg har glemt at vælge. Defensive kit, det vil jeg gerne. Hvad er det her for noget? Hvorfor er der sand? Det er da lort. Men det er også et smasher kit. Det vil jeg faktisk endnu hellere. Nå, ved du hvad, jeg dræber mig selv. What? Der er kæmpe stor våbengruppe. Ja, du kan da ikke... Den er ikke så kæmpe stor. Jo, den er kæmpe stor. What? Den er større end gennemsnittet. Er du noget sindssygt, jeg kompenserer bare for alt? Hvad grenades? Det er en granat. Vil jeg vælge at oversætte det til at gå? Jo, jeg er da med på det, men jeg kan ikke komme ud af røret. Nå, bare som bomber, så kast det på mig. Nej, vent, jeg går lige herud, så kast det på mig herud. Okay, hvor er du henne? Der? Ja. Okay, det er bare TNT. Nej. Ja, det er jo heldigt. Det er rimelig lort. Ja, det er rigtig, jeg er rigtig træt. Nå, wow. Du faldt lige vold, gjorde du ikke? Det synes jeg, hvis vi så. Ja, det var fordi jeg lukkede sådan en op, og så er der bare lave og cobweb og alt muligt nedunder. Hvorfor dør jeg til dig? Jeg kan måske til at skubbe dem ind i din... Skød du mig lige ud over det her? Nej, jeg skød på de der, hvad hedder de der grimme nogen? Magma cubes. Og så ramte de der måske. Oh, ja, det var ikke med vilje. Bones of flame. Dem tager du. Hvad fuck er det her? Ønskebrønd. Nå, det er dig, der fik den, ikke? Hvorfor er der pressure plates? What the fuck?
Ja, der udlægger jeg lige hende. Nej, hvorfor der? Nej, der er ikke, der er ikke bedrock nedenunder her. Så er det godt, vi har så mange blocks, Koba. Kom jeg i gang. Har ikke nogen. Jeg har en masse magenta candy blocks. Her, jeg har nogle her, hvis der. Nå, ja, jeg bygger godt bare. Har du ikke det? Jo, candy blocks. Ja, ja. Så ej, hvad sker der? Så er det ingen problem, Koba. Ingen problem overhovedet. Øj, banner ud over det hele, altså. Hvorfor er det? Nå, det er fordi, jeg har flame på min sko, er det, der går ild i det hele. Nå, no, nice. Jamen, det er super fedt. Så skal jeg sidde og kigge på ildpartikler i, jeg ved ikke, hvor lang tid. Look up. Jeg dør sandt. Sådan er ikke ja, det er ikke så fedt. Og hvad skete der? Okay, jamen, baby Bob. Åh, oh, nej. Bob og hans baby. Jeg er ude. Ja, tak. Tryk på den der. Nej, baby, tak. Nej, tak. Bobby. Nej. Jeg synes seriøst kun, jeg får uheldige ting i det her. Det er ret meget det, det går ud på. Jo, jo, men det hedder jo Lucky Blocks, så formoder man da formodet, der også er noget Lucky en gang imellem. Så om det bliver taget Unlucky Blocks. Åh, der står Saki MC! Nej, hvor men er det ikke en baby Saki? Ja, det var en fake Saki, men jeg døde ikke ham. Jeg døde Baby Bob. Nej. Men jeg kan ikke sige noget som helst, fordi nej, det er helt fint. Den der musik der, den kommer virkelig på nerverne. Hvor er det, jeg kan slukke den musik? Åh, en kæmpe økse, Baby Bob har. Ja, det er vildt. Men det lagger helt absurd meget der nu. Der er sindssygt meget lag, og 400 entities og alt det gode. Dejligt. Øj, det er voldsomt. Nej. Jeg er inde i et eller andet, tror jeg. Ja. Yeah. Jeg kan ikke se noget som helst. Ingen gang, hvis jeg går i F5 mode. Kuba, hvor er jeg henne? Kan du se mig? Jeg så dig lige før, men jeg ved ikke, hvor du er henne nu. Jeg har ingen idé. Jeg tror, jeg er inde i is eller sådan noget. Inde i is? Nå. Ja, inde i sådan en isblok. Skal jeg prøve at komme hen og hjælpe dig? Ja, hvis du kan hjælpe mig, vil det være meget værdsat. Jeg skal nok prøve, men jeg kan ikke smadre de her leaves, de kommer bare så, igen. Jeg kaster bare nogle af de her potions igen, bare roligt. Bare roligt, jeg redder mig selv her. Ja, okay, men jeg kan heller ikke komme hen til dig, desværre. Okay, jeg er ude. Hvor var jeg fanget henne? Nå, vent, jeg har sprunget med milliard og andre ting i mellemtiden. Nå, jeg var fanget ned i den is der. Jeg ved ikke, hvad der sker helt seriøst. Jeg har ikke idé. Jeg ved ikke engang, om jeg løber den rigtige vej. Jo, jeg er ude. Nå, jeg var inde i sådan en isklump. Jeg var en isterning. Nå, okay, så er det fordi, de vil bevare mig i alle evige tid. Okay, jeg ved ikke, hvad der sker nu. Jeg kan ikke se noget. Nej, der har jeg også været. Jamen, og problemet er, at alting lægger jo bare så absurd meget. Så jeg har sikkert ikke bevæget mig i 10 timer, og så er bare... Okay, cool. Er du lige klar på, at jeg redder hele holdet? Meget gerne. Okay, hvordan er det, jeg redder hele holdet? Det gør jeg ved at gøre sådan der. Nå, kill all entities. Ja. Nice. Ja, ja. Sådan. Åh, oh, dejligt. Jeg kan bevæge mig igen. Vi kan bevæge os igen. Frihed. Lige indtil om 2 sekunder, når vi har spurgt dem alle sammen igen. Ja, der er en hel masse stadig. Det var ikke alle afsted. Nej, jeg røg ud over igen. Ej, men hvad er det her for noget? Jeg ved, det er altid ikke. Det er voldsomt. Jeg tror, jeg skal bruge mit store sfære. What? Jeg har slet ikke noget armor. Vi kunne ikke ramme hinanden. Jeg har noget armor, du må få. Det var rimelig forfejlet. Jeg forstår ikke, hvordan man kan mismisse en stor sværm, men det har jeg lige gjort. Åh, men der er en lucky block her. Det er ikke størrelsen, men gørelsen. Det er det. Godt. Dejligt, jeg kan komme ud over. Var det mig? Nej. Derfor jeg blev lige skubbet ud over lige det øjeblik. Fortjent, men du ikke gik efter. Oh god. Hej. jeg løber også lige på din vej, for der er ikke ild over det hele. Jeg tager min ildsko af, jeg kan ikke holde de her ildsko. Er jeg inde i noget is? Alle vegne. Nej, du er inde i en lucky block. Nå, okay. Kæmpe stor en. Ja, det fandt jeg ud af. Den der musik har jeg fjernet for evig tid, altså. Hvad er du der? Yellow candy, hvad fuck er det? Jeg kommer lige hen til dig, jeg skal lige hen og se, hvad du har gang i. Også fordi, jeg kan ikke nå min egen lucky blocks der, hvor jeg står. Ja. Nej, jeg fanger sand. Sand er virkelig forfærdeligt. Ja, det er sandt. Åh, det er så sandt. King slime! Ja, den er ikke fed at få. Hvorfor er det, der er så meget candy i det her? Er det sådan en eller anden speciel candy lucky block, vi bruger? Ja, egentlig den der spiral. Det tænker jeg ikke har særlig meget med slik at gøre, men åbenbart. Næh, men det har det åbenbart. Oh, look up. What, hvad er du der? Oh, what? Ikke igen. Jeg føler altså lidt, vi er uheldige, vi er. Jeg føler, vi er meget uheldige. Jeg føler heller ikke rigtigt, jeg har fået noget armor, sådan. Nej, det tror jeg ikke er sådan en ting, man lige får. Nej, der røg en potion ud over. Jeg har også været, jeg har alle mulige skrald i mit inventory. Synes, gå væk med alle de blomster. Jeg skal slet ikke bruge alle de blomster. Åh, oh, det der musik, ikke? Ja, det bruger det egentlig. Er det væk nu? Ja. Der er en minibob. Men fuck, han går amok. Han vil have min krop. Sådan er minibob. Minibob vil bare have vores krop. Ah, for sandt. Åh, sådan her. Jeg er på banen igen. Og der er et flyvende skelet. Please, ikke ram.
Det ramper. Udover med den der. Oj, pas på Minibob, han har det der store, den store økse der, den er voldsom. Ja, jeg ved det godt. Faldt du også lige på? Der er en kingslime på banen til gengæld. Det er fedt. Ja, det er rigtig fedt. Ja, det er... Oj, jeg har et baseball... Nej, jeg har et teleskop. Nå, okay. Ja, okay. Jeg zoomer den bare minimalt ind. Det er godt nok det dårligste teleskop, jeg nogensinde har set i mit liv. Prøv lige at prøve at kigge på det her, Kora. Er du klar? Her. Lad os gå, der er teleskop. Oj, jeg fik en inderpod. Ej, var det ubehageligt. Hvordan kommer man ud af det? Nå, okay, man kan bare væk. Man fjerner den bare fra hånden. Hvordan? Du står med teleskoper foran øjnene. Hvordan forsvinder det? Det er irriterende. Ja, det var ikke det klogeste, jeg har sagt i dag. Men der er ikke rigtig noget i det her, der kan blive... Okay, der kom du. Det er nyttigt på et tidspunkt. Nej, hvordan fuck kom du der? Ja, men nu er det. Jeg prøver at flygte. Ja, det er jo nok. Oj, målstregen er jo lige der. Ja, vi er så tæt på. Og alligevel så langt fra. Ja, det kommer nok til at tage os 10 minutter mere eller sådan noget. Jeg skal lige mine ud herfra, det kommer til at tage dig over. Du skulle aldrig have en pickaxe, der er sindssygt hurtig, vel? Jo. Nej, ikke hurtigere end din. Nå. Jeg er ude, bare rolig. Jeg er stolt af dig. Typisk. Men hvad sker der for, at der ikke er flere lucky blocks end det her tilbage? Okay, hvad sker der for? Hvad du ønsker, skal du få. Ja, mit problem er lidt, at hvor er... Hvordan kommer vi i mål her? Men herover, oh god, ja, okay, ikke jeg sådan. Jeg var i mål, men... Du fik også mig ud over. Ja, okay. Når det er, du kommer helt derned, så er der sådan en pressure plate, du skal klikke på. Men jeg synes ikke, jeg kunne finde det, jeg ledte ellers i flere timer. Det var hen til højre. Du... Det er noget stående, det er også det tavligt. Det er lidt tavligt. Ja, det er sammen ikke rart, så kan man ikke se det. En camouflage. Tag en militær. Der, værsgo, Kovajiba Lantern. Ja, tak. Det her, den er god. Det er Fundox yndlingslucky block. Åh, jeg kom til at smide noget godt. Der er en troll class, det er min. Jeg vil gerne have den her over. Emerald. Ja, men du tror mig, du har valgt forkert. Sikkert. Jeg ved ikke, om du har valgt forkert, men jeg synes bare, at den her, den har sådan et ansigt. Jeg kan tage den på hovedet. Ja. Lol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 . Du er seriøst en idiot. Lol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 . Jeg skal af med en masse ting. Jeg har faktisk en del gode ting til, når vi skal kæmpe. Ej, jeg smed lige min eneste blokke. Ja, der er langt til det, vi skal kæmpe. Så roligt. Og eventuelt, der er Charmless 10 på de her blokke. Ja. Au. Oh, husk at sætte sporpoint. Jeg har sat sporpoint. Ja, det har jeg også. Jeg har også et teleskop. Oh, jeg skal se dit ansigt. Det er grimt. Zoom lige ind på det, altså. Troll item. Jeg har seriøst verdens største stakes. Det var en mistake, det der. ja, du har den store bøf! Og du synes, hvor den kæmpe, den er større end min store bøf! Hvad kan man sige? Jeg har nogle store bøffer. Nej, hvor er den store! Det er fantastisk, det her. Det er sådan... et kæmpe stykke kød, du har. Men jeg kan ikke hoppe imens. Nej. Nå, det er kopp-M, okay, jeg tænkte lige. Jeg tror, det var noget, jeg gjorde det der. Ej, hvor er den store... Er der sådan en sharpels på sådan noget? Nej, det er bare en stak store bøffer. Sagt, jeg har en gave til dig. Ja. Ja da! Det var fantastisk. Det er en kæmpe fed gave. Samlede du halvdelen af det op eller sådan noget? Wow, der er smite 15 på den her. Men ved du hvad der også er? Der er virkelig meget lag. Ja, det går, vi skal, ja, de skal gå rundt og smadre alle indtil de... Prøv at se en kæmpe bøf. Nej, bøf. Økse. Må vi godt bare tage de her ting, der ligger? Jeg ved det ikke. Jeg tror kun, man skal tage et kit, men nu tænker jeg bare, at vi er to mennesker, så vi må godt lige tage, hvad der ligger. Nå, velkommen tilbage med den. Ja. Lucky år. Ja, det er ikke... Der er intet af den. Okay, du har taget det store svær. Stærk, Koa. Det var fordi, der er nogen, der eksploderede kisterne, så lå det der bare, så tænkte jeg, så må jeg... så må jeg hellere hoppe i vejt, åbenbart. Godt gjort, Cortez. Okay, det er Fundox yndlings, den her, så den skulle du være glad for. Og hvis du ikke er glad for den, så havde på Fundox. Okay. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, go. Åh, sådan en start. Sådan en start. Det er fantastisk. Ja. Det er nok det bedste, jeg nogensinde har startet. Den der virker ikke. Det virker ikke. Ja, jeg hæv i læberen. Der skete ingen skid. Nå, nej, jeg tror, vi smadrer alle her. Det er ikke så fedt. God, det var dig. Ja, måske lidt. Ønskebånd. Se, det kan jeg mærke. Det bliver godt, det her. Der var man kigge op. Det regner ild. Prøv du får lige blæses ud over det hele. Jeg er død. Jeg synes altså godt, at de som sådan bare en lille smule hjælp, ikke? Så ville det være rart, hvis de ligesom, hvad hedder det? Der er ikke så mange, der er ikke så mange guldrødder her. Er det det, vi er ude i? Nå, det er ikke så meget. Det er meget noget med... Nej, boss fight. Jeg synes bare, det ville være rart, hvis du ved, at
de ligesom puttede bedrock nedenunder, sådan, så man rent faktisk kunne gå på den måde. Ja. Altså, fordi det er jo ikke, fordi det koster dem alverden at placere. Jeg redder dig på det med jeres sharpness. Nej, jeg smagte 15 på mine ting. Der ligger altså nogle spawners herinde. Nej, hvorfor er det, du der er lava ud over det hele, Kåre? Men det er ikke min skyld. Det er jeg ikke sikker på, at er sandt, at det ikke er. Jamen, jeg er temmelig overbevist, fordi at jeg var slet ikke i nærheden. Jeg døde på et tidspunkt, og så var det der bare. Jeg har fjernet med at lave en. Nå, jeg tror faktisk, det var mig, der gjorde det. Ja, det tror jeg nemlig også. Og der var de guldrøde, du spurgte efter. Ej, der får jeg lige et par heste til os. Det er fedt. Nej, jeg tror, det var mig. Åh, der var lave. Ja, det er fedt gjort, Kåre. Men her er det, jeg har fire resistance. Det er altså ret lækkert. Ja, det har jeg ikke. Jeg er død. Det er ret ulækkert. Det er uheldigt. Ej, det er det. Og jeg kan komme op igen. Ja. Men nå, allerede sidste døde. Jeg kommer tilbage. Okay, den er ikke så svær, synes jeg. Men hold kæft, hvor svømmer jeg langsomt, mand. Jeg er i hvert fald ikke nogen Michael Phelps, lad mig sige det sådan. Michael Phelps? Michael Phelps, my friend. Ej, det er ikke så mange OL-medaljer, du lige har liggende hjemme i skuffen, vand. Det er faktisk... kun en enkelt. Åh, vi er til gengæld verdens hurtigste til at dø. Det er vi gode til. Ja, vent, jeg har fire... Nej, det har jeg ikke. Nej, det har jeg. Jeg ved ikke, om det er stadig min sko, der gør det, men jeg har i hvert fald fire resistance. Øj, der er meget lava her. Ja, og... Hvad sker der her? Det er det ikke nogen mening. Vi går tilbage igen, Kåre. Fordi jeg tror, du var en mob, der spawnede hen ved ting. Jeg tror, jeg skal sætte mobspawning fra. Vi kan bare dræbe os selv, så er vi tilbage. Ja, vent lige med at gå. Hvad fanden er den hedder? Game rule. Du... Mobspawning false. Og nej, måske virker det, eller også så kommer der aldrig til at være nogen mobs for Lucky Blocks. Nå, det er også fint nok. Må jeg løbe? Ja, det er det. Hvad? Oh, sorry. Tusind tak. Jeg fik lidt det tjort. Det er nok det vildeste, du har gjort her i dag. Jeg gav dig lige et venskabeligt dask. Og apropos. Vent, kill. Nu vil jeg hen igen. Jamen, du også det. Hvad fanden? Det kan jo være, det er bare, så kommer vi bare der til, og så bum, de er det derhen hele tiden. De synes simpelthen, vi er for dårlige. Jeg tænker, de skal have en hjælpende hånd, de to gutter der. Ja. Det giver da ingen mening. Okay, kan du se, om der er noget henne ved pistolplættet, der er træet på det? Nej, det ser ikke sådan ud. Det er jo meget mærkeligt. Ja, det kan godt være, at vi bare er for gode til det her map, så. Vi er alt for gode til det her map. Det er fordi, de ser Saki, så tænker de, så må Fondok også være med eller et eller andet. Og han er bare for god til det her. Det koster... Det fik lige ind i village, hvor det kostede 2 stack diamonds for 1 stykke døft. Nice. Det er noget af en trick. Det er den slags byttehandler, jeg godt kan lide at se. Ja, for satan, 2 af dem, tak. Nej, vent. Undskyld, jeg vil bare smadre. Nå. Ja, okay, ja, godt. Mig vil du smadre. Fedt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bruger alle mine sharpness 10 blokke. Jeg føler, jeg skal bruge dem på et tidspunkt. Det skal du ikke. Okay, jeg er død. Farvel, Kova. Farvel. Det var hyggeligt at lære dig igen. Oj, jeg er ikke... Jo, jeg er død. Jeg skulle lige til at sige, jeg er undervalgt sammen, jeg er ikke død. Det er fantastisk. Okay, der er rimelig mange blazes lige pludselig. Jeg tænker, det er dit værk. Ja, jo, det kan godt være, det lige det kan godt være, det er mig. Sådan der. Sådan, så er vi herhenne. Let's go. Sådan, skal vi lade det her være den sidste for i dag? Det synes jeg. Så vi ser lige, hvad vi får her. Så jeg vil gerne have en TNT Lucky Bow. TNT Lucky Bow. Jeg fik slet ikke brugt nogen af mine tool items. Jeg vil ikke... TNT sort. Det vil jeg gerne have. Hvad kan jeg bruge et drage ikke til? Kan man spawne en drage? Prøv. Nej. Hvad så? Jeg er ikke sikker på en god idé. Jamen, der spawner ikke nogen drage. TNT lucky sort, når det tager. Det tager jeg også. Så har jeg to. Nej, du skal ikke tage begge to. Din jo. Satan. Jeg gør, hvad der passer mig. Det er dig, der er død. Åh nej. Jeg har ikke sat mit spawn point. Nå, en ting er spawn pointet, men prøv at komme tilbage igen. Jeg har lige smadret hele mappet, og TNT under dem alle sammen. Mener du det? Nej. Jeg mener bare, at... ja? Jeg siger bare, at du skal have ret mange blocks klar. Nej. Ja. Ja, jeg begynder nu. Det lyder ordentligt tilfreds, Kåre. Nej, det er jeg ikke. Nå. Men er du klar og parat til start til at go? Ja. Vent. Drik lige den her. Ej, fordi jeg tændte ikke en splash potion.
Hvad er det? Nå, fire resistance. Men det hjælper jo ikke noget. Tør jeg det? Ja, ja. Du er sgu da nar. Jeg skulle lige tæt drikke den. Tag den der sted for. Og så går vi. Vi er i gang. Hvad er de sporer ikke på noget som helst? Jo, sådan der. Der får du noget jord, og så udlagde du det igen. Super. Øj, der er jord. Okay, det der det. Og så udlagde vi sikkert igen. Nej, nej, der er meget jord. Det er godt. Jeg gider altså ikke at... hvad er du for svær? Blast leggings. Det vil jeg gerne. Øj, så er der nedtælling, Kova. Ja. Det er en bombe. Det er vildt nok. Ja, men er du klar til, at den siger bombe? Ja, jeg... Nul. Jeg er død. Det var lidt større, end jeg havde regnet med. Den fjerner bare. Nej, not like this. Den fjerner simpelthen bedrock. Yeah. Jamen, det er trælleren. Jamen, yeah. Altså, så er det vel, vi skal jo finde, hvor det er, så må vi bygge en plat. Jamen, jeg tænker, vi må bare putte noget bedrock nedenunder. Nå, jamen, jeg tror, vi havde bedrock. Det var bare den der bombe, dræbte bedrocken. Nej, der er ikke bedrock under vores TNT. Nå, det er måske, fordi jeg satte de der clouds. Nej, men ja, vi spawnede der også slet ikke igen, det var det, der problemet. Jeg tror, fordi jeg satte de der koblet nogen. Nå, ja, okay. Ja, det er selvfølgelig uheldigt. Det er, nogen vil mene, det er min skyld. Jeg vil være uenig. Jeg vil faktisk være 110% enig. Jeg må bare sige det sådan, jeg stikker af. Men jeg vil sige, det er spændende om man din... jeg tænkte... Du var ikke gemmer 2, eller hvad? Nej, det var fordi, at jeg stod i cobwebs og tænkte, jeg kan ikke gå på de her blokke, men det kunne jeg godt. Smart, bro. Nej, jeg fik det ikke. Nej, jeg fik ham, eller ikke ham der. Okay. Nej, jeg fik... Hvad var det her? Hvad er det, hvad en slime? En eller anden stor platform, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad det var. Det var en slime, eller sådan noget. Nej. Jeg er ikke gennem den. Åh, for søren da. Åbnede du et eller andet, og sagde bare to. Jeg døde en halv time efter, jeg døde. Ja, det gjorde jeg også. Hvad er du for en? Hvorfor er der sådan en kæmpe hashtag? Et hashtag? Ja. Nå, det brænder bare voldsomt. Serveren har det virkelig ikke godt med de her PvP, eller TNT-nøgler. Nej, jeg tror bare generelt, den er sådan lettere at dø. Jeg får lige et par creeper-hunt-bukser dog. Og nice. En billig der her, hvor jeg kan trade TNT til alt. Der dræbte du dem så. Jeg døde sgu da også selv. Jo, men jeg skulle lige se, jeg kunne have fået alt muligt lækkert. Ja, men det er jeg da glad for, at du ikke fik så. Wow! Ja, det er selvfølgelig uheldigt. Ej, den bliver bare ved. Det er sådan en, der bare bomber nedad, eller hvad? Ja, der bliver ved med at spawne TNT der. Det er super. Det er fedt. Det er sådan, jeg altid har ønsket mig det. Du lyver nu, gør du ikke? Ja, jeg hader det. Nice. Tag den der, Kåre. Tag den lige. Sådan. Gider du lade være? Nej, jeg synes faktisk, det var sjovt. Jeg fik også TNT-sortet. TNT. Hvad er det her? Det er TNT. Jeg skal væk. Ja, det spørger jeg nok også, men det kom jeg ikke. Det kom du ikke. Nej. Jeg har fået climbing. Kan du klatre? Nej, hvor er du grim. Men der er blast protection på. Hvor er du buff? Jeg får mere liv. Nå, for satan, hvorfor får du alle de gode ting lige nu? Jamen, er du klar over, hvad jeg måtte ofre for det? Jeg måtte dø for den. Blast protection og fætterforling level 120. Wow, så har du vundet. Ja, jeg blaster i hvert fald ikke mere. Det gjorde du så alligevel. Hopper du lige Void? Ja, jeg kom til at løbe ud over, det var ikke min vilje. Jeg er også med liv. Man når slet ikke se, hvad jeg vil. Episke ting der, man får med en broken PX, var det der så. Det tror jeg så var noget godt. Nå, ved du hvad, jeg smadrede bare min Lucky Blocks, så nu er jeg i mål. Hvad med alle mine TNT Lucky Blocks? Jamen, du får ikke noget. Nej. Jamen, okay, vent. I passende stil, ikke? Med mit ansigt, så ready gør sådan der. Sådan. Det er trold. Det er trold, Kora. Nej. Farvel! Du skal sådan en spawn point. Tak fordi du lige husker mig på det. Okay, så vent. Oj, det er Dr. Who, det her. Oj, det bliver fedt. Det skal I glæde jer til, drenge og piger. Så sidder jeg med på den anden video. Fordi vi slutter den her, og så fortsætter vi videre med det her map en anden god gang. Og indtil da må I meget gerne have det fantastisk. I må også have det heldigste. Skal I da være med. Det er ikke særlig rart. Og så må I like videoen, hvis I godt kunne lide den. Og så må I have det rigtig godt. Vi ses! Farvel!